For mig var Urban Inspiration så også meget om at have en ventil i hverdagen. En hverdag, der tit kan være travl og fyldt med praktiske gøremål og ting. Og så er det super fedt at tage sin cykel og cykle ud i byen og gå på opdagelse. Både sammen med venner og bekendte, men også alene nogle gange. Og bare få fred og nyde stedet og koble helt af. Det er en stor mental ventil for mig at dyrke det her.